Det er fra Lise, Mathilde og Paja. Vi er 3 piger fra Lyngby, Herlev og Frederiksberg. Vi vil gerne præsentere Danmarks befolkning for et nyt drønfedt hit, som hedder Can't Escape the Loser Sign. Derfor tænkte vi på, om vi ikke kunne få jer til at skaffe Hej Matematiks mailadresse, for vi tror, at de vil være de perfekte til at formidle nummeret. Teksten går over et ganske plain techno-beat, og teksten lyder som følgende. Can't escape the loser sign, loser sign, loser sign. Can't escape the loser sign, break. Can't escape the loser sign, loser sign, loser sign. Fading beat, slow voice, loser, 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 loser. Herfra springer man kort efter over i højt og voldsomt techno-beat igen, og efter cirka 20 sekunder slutter sangen. Ja. Vi håber, den er spændende nok til at blive produceret, og til at I vil læse dette op i jeres program. Mange hilsener Lise, Mathilde og Paja. Loser sign, loser sign. Ja. Hvad siger du til den? Du har en musikalsk bror, kan man sige. Du er en musikalsk familie. Ja, og jeg ved da, at Martin kender Søren Rarsted. Så i virkeligheden skulle man jo sende den videre til ham, så kunne han da prøve at formidle det. Altså, teksten fejler ikke noget, synes jeg. Men hr. Rarsted... Ja. Du ved jo godt, hvad det er, vi fisker efter, ikke? Ja, I vil godt have den der recordet. Det kan jeg godt regne med, at vi gerne vil. Og det er jo ikke fordi, at pigerne her, de er rigtig, rigtig søde. Vi har haft kontakt med dem. Også fordi vi i går, Brygman og jeg, ikke kunne finde ud af, hvad loser sign er. Så er de så skrevet, ved du, hvad loser sign er? Nej. Nej. Ved du det, Nej. Så kan jeg fortælle, at vi har fået en mail i dag i formiddags fra Mathilde, Lise og Paja. Hej, vi så programmet, og jeg vil bare lige informere om, hvad the loser sign er, fordi vi ikke var rigtig klar over det. Du danner, og du må gerne være med her, Rasmus, og også dig, Søren, hjemme i det L oven på hovedet. Du danner et L med tommel og pegefinger. L'et placeres i panden, og herved har du fortalt den person, du eventuelt kigger på, at hun er a loser. Yes. Sådan, Søren. Og det er så det, man gør. Yes. Can't escape the loser sign. Netop. Hvad siger du, Søren? Og det er jo ikke, fordi pigerne her, de tror, det er X-Factor eller noget som helst. Jeg tror ikke selv, de vil indsynge sangen. Jeg tror bare, de tænker, Hej Matematik er vi store fans af, kan og vil, og har du lyst, måske sammen med Nikolaj, at kaste dig ud og give det her en chance. Du må gerne synge den, Nikolaj må synge den. Jamen helt sikkert, altså, vi har kun, fordi vi er i gang med Aqua, også Nikolaj i virkeligheden, så har vi lagt matematik lidt på hylden. Så vi har faktisk kun 4 koncerter her over sommeren, sådan helt eksklusivt, Så må vi skulle ringe, så ringer vi altså... Hvis de dukker op et af stederne, så vil jeg godt love, at vi laver et eller andet på scenen, der hedder Can't Escape the Loser. Nej, men jeg tror faktisk gerne, jeg tror gerne, vi vil have dig til at lave et nummer, faktisk. Altså, du har sgu da tænkt... altså simpelthen en færdig indspilning af det er jo ikke, fordi I skulle optræde med den, men kan du komme op med et beat? Altså, så svært er det jo ikke. Fading beat, slow voice, loser. Nej, det behøver man ikke være Rockets. Vi ringer til Kato eller Hampenberg, hvis du ikke siger ja. Det kan jeg lige så godt sige. Okay, så tager jeg den. Modtaget. Tak, Søren. Det var bare det, vi ville høre. Det er godt. Our people will call your people. Don't call us, som man siger. Alright, cool. God burger. Lise, kan du prøve at spole tiden tilbage til, da I fandt på den? Og så prøv bare over telefonen. Der er ikke nogen, der bedømmer derude fra hvordan det lyder der. Hvordan det lød inde i dit hoved? Jamen, altså, vi havde ikke sat nogen sådan bestemt melodi på, men det var sådan noget... Det var sådan noget Can't Escape the Loser Sign. Det er sådan noget fest og sådan. Ja, modtaget. Ja. Det kunne også være sådan det kunne også have været en Tim Christensen. Love is a loser sign. Ja, det var måske lige den, vi havde i hovedet der, men det var i hvert fald... der var gang i festen, det var okay. noget, ja, jeg forstår det. Som udøvende musikant? Som udpræget musikelsker, vil jeg nok nærmere sige, så har de en kæmpe chance. Ja, tak. Til allersidst, så skal vi lige forbi sangen Can't Escape the Loser Sign, som faste serieprogrammet jo kender til. Den vokser og vokser jo bare. Og her er en helt ny version, der landede i dag i vores indbakke. Det er fra vores seer Frederik Bondo, der står bag denne udgave af Can't Escape the Loser Sign. Og så har vi også fået flere billeder fra jeres seere, der laver The Loser Sign. Så det har vi så sat sammen. Vi ses i morgen med Poul Erik. God aften. Can't escape the loser sign, loser sign. Can't escape the loser sign. Can't escape the loser sign. I can't escape.
Kender I den sang, der hedder Can't Escape the Loser Sign, Loser Sign, Loser Sign, Can't Escape the Loser Sign? Nej. Det er sket, mine damer og herrer. The Loser Sign er i hus. Og nu skal vi, Nikolaj Likås, som de første mennesker, som de første tv-værter, nogensinde præsentere High Matematik og deres udgave af The Loser Sign. You can't escape the loser sign, loser sign, loser sign. You can't escape the loser sign, loser sign, loser sign. It's in your